Det kan vi klare. Det gør vi. Det håber jeg da. Ja, men hvad skal vi vaccinere dig imod, Hans? Det er sgu lige meget. Jeg er bare så nervøs, så gå med en mask. Det er slet sjovt. Nej, men det kan jeg da også godt se, men den kan du da også godt tage af her. Hvor? Nej, det er jeg faktisk rimelig sikker på. Jeg håber, at jeg er i gode hænder, så. Jamen, det er du. Det er du. Jeg håber. Ja, men hvad skal du vaccinere, Simone? Hvor skal du rejse hen med? Jeg skal den ud og rejse. Nå. Jamen, du ser da også sund og rask ud, men så forstår jeg ikke helt, hvad vi har gang i. Nej, men det er det her. Svineinfluenza, eller A38, eller? A38, det er en hukurt. Nej, jeg tænker, du mener nok MRSHA. Ja, det er jo bare et husk. Det er sådan, det her. Ja, men det tror jeg altså, det tror jeg så er vigtigt, det er vigtigt med dig. Du er sund og rask. Du skal. Nå, jeg lytter altid til ekspertisen, så jeg tror, du har ret, så jeg håber, du har ret i hvert fald. Jamen, det kan jeg garantere dig, Hans. Det har jeg. Der er ikke noget vej med dig. Det er ikke andet pjat. Det er jo godt. Jamen, jeg synes, du tager masken på igen nu. Ja, for nu skal jeg ud og hente dig ud til lillemor. Hun ser ud i kampenvognen. Kampenvognen? Jeg forstår ikke helt. Hvad mener du? Det skal jeg fortælle dig. Det er jo 14 dage siden, der fik vi. Der fik en mistanke om hovedsmitten. Og så, for hun ikke skulle smitte mig, der satte vi hende ud i kampenvognen. Og hvis vi snakker kun sammen igennem, så skulle vi det hurtigt hurtigt. Vil det så sige, at hun har set det ude i kampenvognen i 14 dage nu, i den kulde der? Ja, hun har smidt, og hun vil bare mig. Og så, ja, hun har fundet noget mad en gang imellem. Men så var jeg ude og se hende i dag, og så tænkte jeg, nu skal jeg op til dig og vaccinere. Hans, min gode mand, tror du da ikke, at det måske var en idé, at jeg lige så fruen i stedet for? Jo, men så er det bare en ansvar, der. Det kan jeg godt fortælle. Nej, må dog, at der skulle ske noget der. Jeg er jo dog doktor. Ikke? Skal jeg hente hende? Ja, det synes jeg, der er bestemt, så vi kan få hende insemineret. Hvad er det, der er det tror jeg nu ikke. Men det ser jeg. Ja, ja, det gør du. Så tager jeg lige hende.